Murede stik er en vigtig del af den bærende konstruktion på murværket over en åbning. Det kan være til et vindue, en dør eller en port. Murede stik kan udføres på mange dekorative måder og er med til at give bygningen karakter. Der findes murede stik i de fleste bygninger, der er opført før 1920'erne. Det murede stik kan enten udføres vandret, som det ses her, eller det kan være buer i forskellige former og varianter. Fladbuestikket er et almindeligt og ofte benyttet stik, mens rundbuestikket er mere dekorativt. Og her er så et kurvehangbuet stik, hvis mønster er ren udsmykning og hvor slutstenen er fremhævet. Når et muret stik er revnet og skal mures om, går man frem efter en særlig arbejdsproces. Her følger vi udskiftning af et muret stik i en ejendom fra århundredeskiftet, hvor stikket er blevet ødelagt af en sætningsskade og skal renoveres. De gamle sten tages ud, og man skal nøje vurdere, hvor meget murværk det er nødvendigt at fjerne. Og hvis nu der er noget, der sidder fast, så lader det være. Men ellers så går en sten ind, fordi det er det, det er muret ind med. Her er der tale om en bred, massiv mur, hvor der ikke er brug for yderligere aflastning og afstivning. Murværket bærer sig selv på trods af sætningsskaden, så det murede stik kan i dette tilfælde tages ud uden problemer. Det skal dog nøje vurderes fra gang til gang, om afstivningen af murværket er nødvendig. Der er lavet en skabelon ud fra det oprindelige stik i ejendommen. Den skal monteres, så den kan bære det nye stik under opmuringen. Så skal man bare så sætter jeg nogle klodser på her. Du ser, det skal være cirka midt i. Den streg der, det er cirka midten. Den skal ramme midt af sprossen, ikke? Skabelonen er samtidig også med til at give højden på spejlet, altså afstanden fra karmtræet og op til underkanten af det murede stik. Ja, den er tæt på at være der. Det er ikke, det er næsten, den er, bagatellen skal ned derovre. Så skulle den være der i vatter. Et muret stik mures altid fra begge sider og ind mod midten, hvor det er vigtigt at få målene til at passe. Nu murer jeg ikke længere, fordi at, den sidste sten, jeg skal fylde, det skal være en kop for at få fyldt det ordentligt. Nu starter jeg på den anden side af stikket. Jeg måler, hvad der er tilbage. Tilbage til stenene. For at være sikker på, at jeg har trykket det godt nok. Så det er derfor, jeg bruger våde sten. Ellers har man ikke rigtig nogen jordisk chance for at lave det her. Altså, pas på ikke, de bliver for tykke nede i bunden. Det er især nede i bunden af fugerne. For oppe i toppen er der masser at give af, men nede i bunden, der er jo lidt forskel. Skal man se, det er centret. Og så er den midt over sådan. Man kan se. Hvis du har en rigtig skabelon, og du ved, hvor den skal ligge, så skal stenene sådan set bare ligge til skabelonen. Så giver fugerne sig selv sådan set oppe i toppen, som du snakker om, ikke? Det murede stik er færdigt og i vatter. Næste proces er at afslutte murværket over det murede stik. Murværket var ødelagt på grund af sætning i bygningen. Der er valgt nye maskinstrøjede sten, og nu gælder det om at få reparationen til at falde sammen med det eksisterende murværk.
Men stikket er lavet vandret, eller skabelonen, så det skulle passe til vinduet. Men huset er sat sig 7 cm. Stålarmering er nødvendig for at forstærke murværket, og dermed forhindre yderligere sætningsskader. Skabelonen er fjernet, og så skal spejlet over vinduet laves, før processen med det murede stik er helt færdig. Først mures der sten ind for at lukke over vindueskarmen. Spejlet afsluttes med pus som finish, og den samlede renovering er dermed gennemført. Den her ejendom den er fra 1878, og vi er i gang med at totalrenovere den. Den har fået nye vinduer, og facaden er renset af og sat i stand. Her har vi registreret ejendommens sætningsskader. Det er primært over vinduesbrysningerne. Oppe i murkronen er der skader. Der har vi afhjulpet nu ved at fundere ejendommen. Ja, her er så et murstik, som vi har lavet. Det gamle stik, det var nedbrudt og helt løst. Det var det, fordi at der var den her sætningsrevne, som gik helt ned, hele vejen ned gennem bygningen. Her på solbænken, der kan man se, hvor meget af bygningen den har sat sig hen over brystningen her. Vi har valgt at vise skævheden, som den ser ud, for at dokumentere husets historie. Det er vigtigt for os, at det arbejde bliver udført efter de gamle principper, som svarer til bygningens opførelse. I forbindelse med det murede stik er der mange muligheder for fine detaljer. For eksempel kan der være sten, som er trukket frem i facaden, eller der kan være sten, som er bearbejdet i forskellige faconer. Højden på det murede stik varierer efter hvor stor en last det skal bære. Oftest er det en hel sten eller halvanden sten, der benyttes. Stikkets højde beregnes ud fra dimensioneringstabeller og den last, der er fra murværket over stikket. Murede stik er med til at give facader en flot udsmykning. Samtidig er de murede stik en bærende konstruktion, der er kendt gennem årtusinder, og derfor er metoden fortsat en, vi bør beherske håndværksmæssigt. På den måde sikrer vi vores kulturarv og det, at ejendommene bevarer originaliteten i fremtiden.